Og den her debat, den skal handle om alternative forhold til økonomiske beregningsmodeller. Og nu kommer jeg med et citat, fordi Alternativet har været ude med en kritik af de traditionelle regnemetoder, som man bruger blandt andet i det danske finansministerium, men som er almindeligt anerkendt over det meste af verden. Og der skriver Alternativet tror ikke på de almindelige økonomiske regnemetoder, som blandt andet når frem til, at hvis man nedsætter arbejdstiden til 30 timer om ugen, så behøver vi ikke at ændre levefod. De økonomiske modeller udgør derimod en trussel mod selve det politiske liv og den nytænkende frie debat, fordi så store dele af det politiske establishment har ladet sig spænde for regnemodellernes vogn, og dermed har de sikkert ubevidst underlagt sig selv og deres politiske ansvarstagen en tiltagende neoliberal økonomisk tænkning. Og det var du med til at skrive, finansordfører for Alternativet, Josefine Fock, for nylig i Politikken. Det er rigtigt. Rigtig hjertelig velkommen til den her debat, som vi har glædet os meget til. Og i studiet har vi også med os nu, og velkommen til dig, Lars Christensen. Du er selvstændig økonom i Markets and Money Advisory og er analytiker af økonomiske spørgsmål i en lang række publikationer, både her i Danmark og internationalt. Og Lars Christensen, det er dig, der føler dig krænket. Krænket, det plejer jo at være sådan noget med, at man har omtalt folk med som enten værende mand eller kvinde, og så føler man sig krænket over, at man ikke selv kan vælge sit køn eller sådan noget. Men du føler dig krænket på din faglighed. Hvorfor? Ja, og det er præcis det der. Jeg har brugt ordet krænket om det her. Fordi at jeg har den opfattelse, at når Josefine Fock og Uffe Elbæk og andre i Alternativs ledelse har omtalt økonomer og den type af beregninger, som økonomer laver, så er det noget, der sker uden nogen som helst faglig indsigt i de her problemstillinger. Uden at vide, hvad er det for nogle modeller, man bruger? Hvad er det, som egentlig økonomer gør, når de laver forskellige beregninger? Og hvad er det for nogle forudsætninger? Nogle gange, så har jeg en fornemmelse af, at man har simpelthen et problem med at læse indad. Hvad er det, økonomerne, for eksempel i den omtalte politikartikel, i Kraka, har beregnet, eller i Finansministeriet beregnet? Jeg er ikke af en opfattelse af, at der er én sandhed. Der er masser af diskussioner. Økonomiske modeller bruges på alle mulige måder, godt og dårligt. Men man skal vide, hvad man taler om. Og det er det, der krænker mig, når jeg får en idé om, jamen der bliver talt om nogle modeller, som man så siger har nogle neoklassiske eller neoliberale antagelser. Så jeg tænker, hvad? Hvor? Hvem ved det? Har dem, der skriver om det her, Josefine og Uffe Elbæk, har de nogensinde regnet med sådan nogle modeller? Har de læst en bog om det? Har de studeret det? Og der må jeg bare konstatere, det tror jeg ikke. Josefine Fock, har du aldrig læst en bog om Dream og alle de der modeller? Nej, det skal jeg skynde mig at sige, det har jeg ikke. Men grunden til, at vi skriver det her, det er jo, fordi jeg synes, det er en enormt vigtig debat. Altså, jeg tror, Lars Christensen vil give mig ret i, at noget af det, man jo gør i de her modeller, det er, at man for eksempel forudser, jamen, hvordan vil det se ud om 10, 15, 20 år. Og jeg tror, at alle økonomer vil give mig ret i, at det er jo ikke en faktuel sandhed. Man kan ikke som økonom beregne sig til, hvordan vil det se ud om 10, 15, 20 år. Man kan lægge det ind i nogle modeller, som så antager, hvordan det vil se ud om 10, 15, 20 år. Og vores pointe er her, at det er ikke en faktuel sandhed. Og det, som jeg er blevet, jeg vil ikke sige overrasket, men nok forventet overrasket, det er den der antagelse af, at det her regnestykke på, at nedsættelsen til 30 timers arbejdsuge, vi skal skynde os at sige, det er over sigt, det vil så koste 130 milliarder. Det er blevet taget som en faktuel sandhed. Og der synes jeg jo, at det er interessant, at i den model, som Finansministeriet så bruger, som de har brugt i det her tilfælde, så lægger man det altså ind i en model, og så siger man, jamen hvad vil det koste at nedsætte arbejdstiden fra 37 til 30 timer, men alt omkringliggende ændrer sig ikke. Det vil sige,
den produktivitetsstigning, vi ved, der har været bagudrettet i forhold til, når vi tidligere har sat arbejdstiden ned, er ikke medregnet. Den forventede, at for eksempel forældre får mere tid til deres børn, så de vil sætte børn i mindre tid i daginstitutioner. Den effekt er ikke taget med. Og det vil sige, at der er en lang række afledte effekter. Vi ved for eksempel, at vi bruger cirka 14 milliarder om året i afledte sundhedsudgifter på stress, er ikke regnet med. Og jeg siger ikke, det hele skal regnes med, men vores pointe er, at det, der hedder afledte effekter, er simpelthen ikke med. Og det, som jeg synes er så yderligere interessant, det er, hvis man kigger tilbage i 2010, hvor S og SF kom med et forslag om at sætte arbejdstiden op med 12 minutter om ugen. Det beregnede S og SF på det tidspunkt, hvor de ikke var regering, til at det ville give et overskud på 15. Det var der så heller ikke rigtig nogen, der troede på. Nej, men må jeg godt men nu skal du lige høre, min pointe er, at de beregnede, at det ville give et overskud på 15 milliarder om ugen. På det tidspunkt gik finansministeren ud ved hjælp af sine regnemodeller, Claus Hjort, på det tidspunkt, og sagde, jamen det vil kun give 2 milliarder om året. Det vil altså kun give 2 milliarder om året at sætte arbejdstiden op med en time om ugen. Og så er det, jeg tænker, hvis det kun giver 2 milliarder mere om året, gud vide, hvor meget det så koster at sætte det. Josefine, hvad er det, vi taler om? Er det, når du siger 2 milliarder af det offentlige forbrug? Altså, så matcher det regnestykke, som Finansministeriet er kommet med nu her, med at det vil koste 130 milliarder på det offentlige. På de offentlige finanser, ja. Men så regner du baglæns, så siger du, så var det forkert, eller så er det altid forkert. Nej, jeg siger bare, at det er jo et rigtig godt eksempel, som viser, at en regnemodel er jo ikke en faktuel sandhed, og det tror jeg da også, du vil erkende. Men det er der ingen økonomer, der nogensinde har hævdet. Økonomer laver scenarieanalyser. Men jeg kan spørge dig så et andet spørgsmål. Hvad er alternativt syn på klimaforandringer? Frygter du generelt for stigende temperaturer i verden? Det gør jeg bestemt. Hvorfor? Fordi at vi kan se, at klimaet ændrer sig, og det er der en masse faglige forskere, som siger, at det vil have en effekt. Og, hvordan kommer det til den konklusion? På tilsvarende måde siger jeg heller ikke, at man ikke skal bruge regnemodeller. Men det er da vigtigt at se på, hvad det er, man lægger ind i regnemodellerne. Og de 2 omtalte regnemodeller, som Finansministeriet bruger, henholdsvis Adam og Dream, de har en lang række afledte effekter udeladt. Og det er der, hvor vi siger, hvis vi kigger tilbage på det regnestykke om nedsættelse af 37 timer til 30 timer, hvis vi kigger tilbage i historien, så fra 1960 op til 91, hvor vi nedsat arbejdstiden fra 44 timer til 37 timer, der har vi haft en produktivitetsstigning i samfundet på 172%. Hvis vi ser på det efterfølgende, i min fortid har jeg selv været med til at forhandle den 6. feriefriuge, der har vi stadigvæk haft produktivitetsstigning. Og det er det, vi ønsker bare nogle regnemodeller, som har flere effekter med. Og det vi også siger omkring lige præcis de 2 omtalte regnemodeller, det er, at de antager, at man har det vise menneske. Og det betyder jo, at man antager, at mennesket er stringent i sin opførsel. Nej, det gør det ikke, for du har ikke studeret modellerne. I skriver i den omtalte artikel, at i 70'erne var den keynesianske tænkning dominerende. Korrekt. Så går jeg videre til at sige, at så blev den neoliberale, jeg ved ikke, hvad det er for et udtryk, der er ikke nogen økonom, som nogensinde kunne finde på at omtale sig selv som neoliberal eller neoliberal skole. Det eksisterer ikke. Der er noget, der hedder neoklassisk, som vi også omtaler, men det har intet med Adam at gøre. Adam er en keynesiansk model, skabt i 1972 af professor Ellen Andersen. At kalde Ellen Andersen... Exakt. Ellen Andersen ville i raseri afvise, at hun var neoklassisk. Ellen Andersen ville sige, jeg er keynesianer, jeg har skabt en keynesiansk model. Det er Adam. Så der er, det er simpelthen, det jeg bliver så ekstremt krænket over er, at I kommer og peger fingre af, at de bruger de modeller, uden at vide, hvad de modeller rent faktisk går ud på. Ikke? Det er, I retter bager for smed, i virkeligheden. Jamen, det svarer til at komme ind på en byggeplads og så sige, altså, undskyld, jeg har siddet nede på værtshuset og drukket en 4-5 timer, og jeg kan se, der står nogle bygningskonstruktører her, og nogle smede og nogle murer. Ved I hvad? Vi laver det hele papmaché, fordi det er sjovere, det er visionært. Men altså, det bliver det jo ikke rigtigt af, vel? Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi inde i Folketinget kan tage en diskussion om vores fremtids samfund. Nu skal jeg lade være med at blive lige så krænket over dine udtalelser, som du åbenbart er blevet af vores. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi i Folketinget kan tage en diskussion af det fremtidige arbejdsmarked. Vi ser ind i en fremtid, hvor vi kommer til at miste. Det er også nogle
på hver sin side af blokken Kraka og Cevea, der beregner henholdsvis mellem 800 og 900.000 stillinger, der mistes fremadrettet på grund af digitalisering, på grund af robotificering. Det er sådan ligesom den ene begrundelse, vi har for at prøve at diskutere en nedsættelse af arbejdstiden. Den anden begrundelse, vi har, det er fordi, vi ved, at der er 900.000 mennesker, der ikke kan få deres arbejdsliv og familieliv til at hænge sammen. Vi ved, at vi bruger rigtig, rigtig mange penge på stress. Og Josefine Fock, det du er i gang med nu, det er at fortælle om alle de problemer, du gerne vil løse. Men, det jeg gerne vil spørge dig om, det er også fordi... Nej, men min pointe er i virkeligheden, at det vi jo skriver i den her kronik, det er, at vi må slet ikke diskutere det her, fordi vi må ikke... Vi diskuterer det nu. Ja, men vi siger ligesom, at regnemodellerne, hvis vi ikke accepterer regnemodellerne, så kan vi slet ikke komme igennem med det her. Og der er det bare, jeg siger, grunden til, at jeg er sådan rimelig barsk i min anmeldelse af de her regnemodeller, det er fordi, det er en ensidig måde at se på tingene på. Den tager ikke hensyn til de produktivitetsstigninger, vi ved, der har været. Det sludder. Det er gennemført sludder. Det gør de. Det er, men det er altså ikke korrekt. Ikke i det her omtale regnestykke på de... Har du læst en bog om Dream eller om Adam? Har du arbejdet med dem? Kender du elasticiteterne? Kender du funktionsmåderne? Ja, det gør vi i Alternativet. Hvem? Nu vil jeg ikke stå her og nævne navne i forhold til, hvem vi har ansat, men vi har rigtig mange dygtige økonomer ansat. Vi er jo så heldigvis heller ikke de eneste, der har været ude at sige det her. Der er jo rigtig mange andre tænketanke. Ja, vi kan vel ikke diskutere kendsgerninger. Hvis det er sådan, at enten så tager de her modeller hensyn til, at de der produktivitetsstigninger der, eller også gør de ikke. Der er ikke ja, nej. Der er ja, nej. Det er en binær, problemstilling her. Der er ikke noget måske her. Og så har vi Lars Christensen, som er økonom, som har hævder, og som har kendt de her ting. Han siger ja, du siger nej. Det, som man konkret gør, hvis man laver den her type politik-simulation. For det er det, man vil gøre. Man siger ikke, at det er det her, der vil ske. Og Kraka har lavet en beregning sidste år i forbindelse med valgkamp, og så vidt jeg husker. Det er en relativt simpel beregning. Det er sådan set bare det, de gør. Det er, at de siger, okay, der bliver 18% færre beskæftigede. Det svarer til at reducere beskæftigelsen med 18%. Hvad sker der så med produktionen? Jamen, så kan vi producere 18%, og så ganger de 0,75 på, fordi vi har et større kapitalapparat, så at sige. Det kommer fra empiriske studier. Det ganger de på, og så siger de, tager de 18% gange 0,75 gange 2.000 milliarder, det er BNP størrelse, og så kommer de frem til, det tal, det er 270 milliarder kroner. Så skriver I øvrigt i jeres artikel, at det er et helt andet tal, end det Finansministeriet kommer frem til nu. Men det er fordi, I ikke kan finde forskel på BNP og offentlige finanser. Det, som Finansministeriet kommer frem til, er at tale 130 milliarder i tab for de offentlige finanser. Prøv at gætte. Hvad er vores skattetryk? Cirka 50%. 50% gange 270 er 135 milliarder. Det svarer stort set præcis til Finansministeriets beregning. Så når I skriver i jeres artikel, det er 2 forskellige tal, så er det ikke. Det er ikke 2 forskellige beregninger. De beregner 2 forskellige ting, BNP og offentlige finanser. Og derfor bliver jeg krænket, når I ikke sætter jer ind i så simple ting, som hvad forskellen på offentlige finanser og BNP er, så må jeg bare sige, så er det jo svært at debattere, hvordan vi skal indrette vores samfund, hvis I ikke kan finde ud af så simple ting, som noget, der er fuldstændig eksakt defineret, BNP og offentlige udgifter og offentlige skatter. Værsgo, Josef. Ja, altså det er jo derfor, vi skriver de 2 forskellige tal, lige præcis fordi det ikke er sammenlignelige størrelser på den måde. Det skriver I ikke. I skriver det som om, at det handler om det samme. Ej, men så tror jeg, du har mislæst det, fordi det er præcis derfor, vi skriver det, fordi det ene er BNP, og det andet det er offentlige finanser. Så jeg synes bare, jeg synes, det er interessant, fordi du siger, i virkeligheden, du giver mig jo ret i, at det bare er modeller. Ja, jeg har aldrig sagt derfor, andet. Noget af det, som jeg synes er rigtig vigtigt, det er i virkeligheden lige at hæve sig lidt op, og så sige, jamen, de giver ikke sandheden. Og derfor skal vi have lov til at diskutere politik ud fra, hvordan vi ønsker et fremtidigt samfund skal se ud. Vi skal ikke lade os slå ned af, at en model kommer frem til et tal, som i øvrigt, hvis man læser, nu ved jeg så ikke, om du har læst Finansministeriets svar, fordi Finansministeriet skriver faktisk selv i deres svar, at der er en meget, meget stor usikkerhed omkring det her. Det skrev Kraka også, da de kom med deres tal. Lige præcis fordi alle de her forskellige effekter, hvor jeg har nævnt nogle enkelte, ikke er taget med. Der er ikke taget med, at man for eksempel får en besparelse på de offentlige sundhedsudgifter, fordi folk vil blive mindre stressede. Der er ikke taget hensyn til, at folk for eksempel vil sætte deres børn mindre i daginstitution, og dermed spare på det offentlige forbrug, fordi de har en kortere arbejdstid. Der er ikke taget hensyn til, hvordan er det har set ud
bagud i tiden. Så fremlæg det regnestykke. Lav beregningerne. Nå, men Lav nu det synes jeg allerede, du åbner op. Det er jeg jo rigtig glad for, fordi det arbejder vi der bestemt på. Vi har blandt andet... Vi har ment det her i over et år. Vi har intet set fra jer andet end sidste gang. Men det er jo noget... Det er jo en helt anden diskussion. Josefine, for man kunne jo opfordre Alternativet til at købe en rådgivning hos Lars Christensen, sådan så det var ham, der regnede det ud. Men det er jo det, og når jeg så siger det, så er det jo også fordi, når jeg læser det her, så bruger du udtrykket, eller I gør, dig og Nordqvist og Uffe Elbæk, du bruger udtrykket neoliberal, uden at man rigtig ved, hvad det er. Men når man bruger det, og helt bevidst for jer, så er det fordi, det lyder af noget væmmeligt. Mens at det, vi snakker om, det er nogle regnemetoder, som jo ikke er ideologiske, men er nogle redskaber. Og så prøver man på en eller anden måde ved at bruge ordet neoliberal, og hvad skal man mistænkeliggøre det, sådan at man også fra jeres side siger, jamen dem, der er uenige med jer i jeres beregninger, jeres politik, så skal de også, altså så sidder vi her i det postfaktuelle samfund og kun mistænker hinanden. Så det I måske kunne have, det er sådan noget grønt Trump, ikke? Nej, altså grunden til, at vi bruger det udtryk, det er jo fordi, det er jo prøver at forklare, at de her regnemodeller tager udgangspunkt i, at økonomisk vækst er det eneste saliggørende. Det er økonomisk vækst, der får vores samfund til at køre rundt. Og det er jo det, vi i virkeligheden gerne vil gøre op med at sige, jamen hvad er det for en vækst? Det skal ikke kun være en økonomisk vækst, det skal være en bæredygtig vækst. Jamen Josefine, og det må jeg godt lige have lov til at tale ud? Og dermed så er det vigtigt at sige, jamen hvad er det så, man tager med i de her regnemodeller? Jeg synes jo, det er rigtig interessant, at OECD er begyndt at måle på andre faktorer. De er begyndt at måle på de ting, vi sætter i værk. Hvad har det af hensyn til kloden? Kan kloden nå at genopbygge sig selv? Hvad har det af hensyn til den sociale bæredygtighed? Øger det ligheden, eller øger det uligheden? De ting er jo ikke taget med i de her modeller. Blandt andet også, når vores egen nationalbankdirektør siger, at han anerkender, at BNP er et for svagt. Vi er nødt til at udvide det, vi måler på, fordi BNP i sig selv er ikke godt nok. Det betyder jo, at der er begyndt at røre på sig heldigvis, at vi kan ikke nøjes med at måle på den økonomiske vækst. Og det er det, vi mener med neoliberalismen her. Okay, at i de modeller er det udelukkende økonomisk vækst, der måles på, og så er det, vi siger, det er ikke det eneste, man skal måle på, når man diskuterer, om en reel nedsættelse af arbejdstiden er en mulighed. Josefine Fock, der er ingen, der ikke respekterer, at I tænker anderledes også om at inddrage andre parametre i økonomisk tænkning. Jeg spørger dig nu... Det er bare ikke det, modellerne er anledning til. Nej, men vil du ture lade Lars Christensen regne på jeres forslag under forudsætning af, at han accepterer, at der er nogle parametre, der skal tages med? Og vil du påtage dig opgaven? Jeg vil godt påtage mig opgaven sammen med nogle andre om at lave det her. Og det kunne sige, okay, så lad os lave en liste over, hvad er det, I godt vil have med? Lad os finde empiriske studier, der viser, at hvis vi nedsætter arbejdstiden fra 37 til 30 timer, så reducerer det antallet af sygdage. Så kan vi lave en effekt på de offentlige finanser. Det er fuldstændig standard samfundsøkonomisk analyse. Problemet er bare, at Alternativ ikke har fremlagt det her. Og det eneste Alternativ gør, det er så, når der er nogen, der forsøger at dekode, hvad Alternativ siger, så bliver man sure og siger, de økonomiske modeller er neoliberale. Og der må jeg sige, fagligt er det simpelthen bare nonsens. Det er et spørgsmål om at sige, ja, men det der modeller, I bruger, det passer ikke ind i vores virkelighed, vi vil godt opnå noget andet. Ja, men det nytter altså ikke noget at komme der til. Anerkender du, at Dream-modellen primært tager udgangspunkt i økonomisk vækst? Overhovedet ikke. Det anerkender du ikke. Det vil sige, at der er parametre med i forhold til, når man regner igennem, hvilke effekter har det på miljøet, og hvilke effekter har det på social bæredygtighed, for eksempel om det øger uligheden, eller om det øger ligheden. Er det med i de modeller? Dream kan regne på... Ja, den kan, men er det måden, den bliver anvendt på i Finansministeriet? Dream anvendes ikke primært i Finansministeriet. Nej, det er jeg med på, men det er blandt andet Dream Finansministeriet anvender. Men hvad er det for et spørgsmål, du vil stille? Jeg vil stille det spørgsmål til dig, at når du bliver så ophidset, så er det jo fordi, at det jeg siger, det er, at vi skal have nogle modeller, som regner igennem bredere end blot den økonomiske vækst. Vi er nødt til at se på, hvilke effekter det i øvrigt har på samfundet. Men I går også ud og benægter, at det har de effekter, som de siger. Erkender du, at hvis vi arbejder 18% mindre, så vil det alt andet lige reducere produktionen i samfundet? Nej, fordi der kan jeg jo se historisk. Okay, så hvis vi fyrer 18% af alle de offentlige ansatte, så sker der ikke noget i daginstitutionerne og på hospitalerne? Vi kommer jo ikke til at fyre 18%. Skal vi fyre 18% af de offentlige ansatte? Vil
gå med til det, fordi det betyder ikke noget? Nej, jeg vil ikke fyre 18% af de offentlige ansatte, fordi jeg vil over tid nedsætte arbejdstiden, så vi kommer til at fordele arbejdet blandt flere. Som nu? Hvis du regner det her igennem et Dream, så giver det for eksempel 1 time per år, det giver 25.000 flere job. Lars Christensen, er der ikke noget rigtigt, hvis vi nedsætter arbejdstiden for os alle sammen, også de offentlige ansatte, på sigt, så ville vi få nogle gladere mennesker, som ville have forbrug mindre af vanvittigt dyre velfærdsydelser. Hør nu her. Jeg stiller overhovedet ikke spørgsmålstegn ved, om vi skal gøre det ene eller det andet. Og som jeg nu forstår det, så er det Alternativets forslag, at det tager Alternativvirkningerne heller ikke stilling til. De synes bare, at vi skal forhandle os frem til det. Og ved du hvad? Hvis man starter mikroøkonomi, 4. time eller noget, 4 lektion på første år på politstudiet, så vil man komme til, at man antager, at menneskerne får nytte af 2 ting. De får glæde af 2 ting. 1, de får glæde af, at de kan holde fri. Vi sætter pris på fritid. Det ligger klart inde i neoklassisk økonomisk tænkning, at fritid har en værdi. Alternativt, så har arbejdet ingen værdi. Det kan vi ikke lide. Vi arbejder kun, fordi vi kan få penge for det, og så vi kan forbruge. Det er de 2 ting, du laver i sådan en... Det første, du lærer på 4-5. time i mikroøkonomisk teori. Men det ved man ikke i Alternativet. Så besparer man fingre og siger, hvorfor gør I det? Der er ikke nogen økonomiske modeller, der ikke tager hensyn til, at fritid har en værdi. Det har en stor værdi. Altså, det er jo derfor, vi beder om at få løn for at gå på arbejde. Ikke? Så der er ikke noget der. Så der er ikke noget. Og jeg er sådan set ligeglad, hvor meget alternative medier vi skal arbejde. Det jeg opponerer mod er, at der peges fingre af økonomer for at sige noget, som økonomer aldrig har sagt. Josefine, for en sidste afsluttende bemærkning skal være ultrakort. Jamen, jeg hører næsten, at vi er enige i forhold til, at det er vigtigt at kunne sige, hvad er det for nogle effekter, man putter ind i de her modeller i forhold til, hvordan man skal bruge dem. Og der synes vi ikke, de er brede nok, de modeller, man anvender i dag.